Jo. I dag har jeg spist surstrømming, som er en rød fisk, og det har jeg gjort sammen med nogle venner. Så ja, I kan bare se, hvordan det ser ud her. Vi stopper. Ej, man kan lade lukke her. Ja, det kan man lige. Ej, de er ulækkerte, man. Ej. Det er ligesom at tage et shot, det er. Jeg står Bjørn sammen. Bjørn kan være med bussistang, han skal være med gafler det hele. Jamen, jeg ved bare, at jeg kan tage bakken. Det er så vemmeligt. Hvor klam tror du, så kan I den her holde ved? Tænk glad. Skal vi se, hvad bussi. Den lukker bare klamt. Tag den nu. Kom herover. Ja, han kommer så lige tur. Når du har den i hånden. Jeg har taget en ny hånd for det, ligesom jeg. Ej, Markus, det er det aldrig gør. Det er din egen skelet, det er næsten en hel fisk. Det er Markus, der kunne hovedet godt, ikke? Du skal bare bide den over, jo. Hvorfor har den de her klomme tings derpå? En ordentlig bid. Jeg kan ikke mor. Du selv prøve. Nej. Bare den lille bid, og så spise noget af den. Jeg vil kun lige bide det der lille stykke. Jeg har lige lugtet til sidst. Jeg kan Og så tager jeg et lille stykke, og så tager jeg søgt den. Ej, nej, det er de indgangerne. Yeah.